vide, hvorfor atomkraft er Illuminati? Jeg vil fortælle dig et af atomer. Nogle af atomerne er farverne rød og blå. Vil du vide, hvad der gør Illuminati er en del af atomkraft? Her er hvordan. Atomkraft hjælper mennesker. Mennesker er levende. Leonardo DiCaprio er også levende. Mange atomkraftværker er i Asien. Asiater har skæve øjne. Atomkraft kan skabe ulykker. Ulykker forekommer i Asien. Atomer er runde. Fodbold er også runde. Fodbold har 16 læderpaneler. 16 er det kemiske nummer for sulfur. Sulfur er gult. Atomfar-logoet er også gult. Tilfælde? Det tror jeg ikke. Kemikeren Antonin Meer, der opdagede atomkraft. Han havde 2 ører. Frøer har også ører. Nogle frøer er gule. Antonines yndlingstal var 666. Djævelens tal er 666. Tid til matematik. 666 divideret med 16 er 41.625. Vent, så er tallet 6 i svaret 41.625. Der er en cirkel. Er det ikke lidt mistænksomt, at der er en cirkel, når tallet 6 har en cirkel i sig? Det tænker jeg også. 6 halveret af